Så er det slut med dårlig lugt og tilstoppet afløb. Puha! Peter! Ja, hvad er det? Jeg er jo her. Har du også dårlig lugt på dit afløb? Eller har dit afløb været tilstoppet? Så er Peter og Green Drain noget for dig. Kender du dette her? Er det ikke ulækkert? Du kan nemt selv montere Green Drain uden brug af værktøj. Vandet løber frit igennem Green Drain og lukker helt tæt og lugtfri takket være Green Drains fleksible silikonmembran. Green Drain er selvrensende og forhindrer dårlig lugt, radon og skadedyr i at komme op fra afløbet. Green Drain kan anvendes alle steder, hvor du har et gulvafløb. Med Green Drain kan afløbet modstå et mindre vandtryk i at stige op fra kloakken. Green Drain er patenteret og godkendt til brug i Danmark. Green Drain findes i 4 størrelser, og der er også en, der passer til dit afløb. Green Drain. Den bliver du glad for.